læse, hvad hedder det?
Det er altså også bare meget at sige, så jeg tror næste gang, vi skal have ordentligt træ.
lidt dernede. Det er været tåge. Der var sådan et spil, jeg får ud på baren. Du kan ikke vide, du. Eller og slå to tyskere ihjel. Det er mange, mange år. Nu må vi slå det op, fordi jeg snakker op om en stor tårn, der var ude på klinten, der lignede et kæmpe stykke af klinten, der faldt ned. Jeg kunne ikke huske, om det havde været der, da I var med, men det havde vi bare.
som spørger. Vi som spørger. Bye.